Ja, og når vi klikker på Show All, så kan vi se samtlige lydspor og mediespor og FX og det hele. Hernede har vi Adjust Track and Bus Width. Der kan vi bestemme, hvordan vi skal zoome ind på selve mixing-konsolen. Og vi kan også selvfølgelig også i højden bestemme layoutet. Det er måske ikke nødvendigt, at selve det her meters skal fylde så meget i displayet. Måske er det mere normalt, at fadersene fylder lidt mere. Og det kan man med musen lege sig frem og tilbage med. Man skal huske, at når man har Show All nede, så man ikke kan vælge noget herop. Det kan man først gøre, når man, altså i sin channel list, det kan man først gøre, når man har fravalgt Show All, og så kan man vælge sine spor og sine effekter herop. Ja, og mixing-konsolen er som et dockable-vindue her, som vi kan se. Og hvis vi dragger den her ned, så skal vi selvfølgelig gå tilbage til det rigtige vindue. Og det gør vi heroppe. Sådan der. Den hører egentlig til hernede. Sådan der. Så ligger den dernede i den her oversigt. Men hvis man har arbejdet med Pro Tools og andre DAW-programmer, så er det mest almindeligt, at man har mixing-konsolen i sit eget vindue. Og det kan man få ved at dobbeltklikke her, så kommer den op i sit eget vindue. Og så kan man skifte frem og tilbage til sin timeline. Læg nu mærke til, at her på timelinen, der har vi... ja, lad os lige prøve at zoome ind her. Ja, der har vi spor 1, som er et audiospor, og spor 2, som er et mediespor. Hernede har vi Plugin Manager, Explorer og Chopper. Men hvis vi vil have, at hele timelinen kommer op i sit eget vindue, så kan vi klikke på Ctrl F11. Og så har vi et view af hele timelinen, og vores audiospor ligger hernede. Det har den fordel, når vi så vælger et midi-spor, så kan vi få et helt funktionelt billede af midi-sporet. Og det giver jo et godt billede af hvad der foregår. Og man kan altid trykke på Ctrl F11 igen, for at gå tilbage til sit normale billede.